af YouTube. Det er alt mit fyrværkeri fra 2012 til 2013. Jeg har ikke haft så mange penge, men jeg synes, jeg udnytter mine penge. Okay, jeg har haft cirka 900 kroner, 700 kroner. Start med småtingene herovre. Et Tauro Mix 1 fra Harald Nyborg med crackling balls, 100 heksefyld og jordsol og alt muligt. Så har vi hernede et heksefyld-sortiment til Hansen, som også er okay, tror jeg. Jeg har 2. Jeg har også et helt hernede i kassen her. Der er også Ground Bloom Flowers og lidt af hvert andet. Og så hernede den her, der er jo bare lidt crackling balls. Grønne og sorte, store og små. Så til Hansen også. Jeg har også containerne. Manado-fontænen, rimelig stor, til Hansen. Og sådan et 100 skuds romerlys, tror jeg der, for sidste år. Og 6 Kubang-fontæner, også på til Hansen. Bomberørene i år, jeg havde et romerlys, kan ikke finde. Et bomberør fra Grand Cru XO sidste år, tror det er okay. Så har vi nogle stykker her af rabatbomberør, de er også okay. Og 3 China Tiger bomberør, som også skal være okay. Så har vi nogle små Thundershots her til Hansen, 4 styk. Og 4 store Thundershots. De er ret store. Yes. Og raketterne i år, der har vi 5 Nightwing raketter, 60'erne til Hansen. En Capella-raket og 4 Kejseren, som også skulle være det samme som Nightwing. Så har vi 2 pakker Tyrkiet-raketter og 1 pakke Stævnsklint. Og så har jeg sådan en lille raket derovre. Så til batterierne. Hernede har sådan en med lys. Sådan her. Der har vi et lille 16 skuds Grand Cru fra sidste år, XO, med 16 skud. Og så har vi for det der festsortiment, batterisortiment, 2 25 skuds batterier. Og det største, et 45 skuds batteri. Jeg kan ikke stille skarpt. Så har vi et Aliot batteri. Aliot med pænt store rør. Med 25 skud. Og et Canopus batteri med 77 skud. Og så er det sidste batteri, det er et Sirius med 71 skud. Så yes, det var det. Håber I kunne lide det.